Joachim! Den opstår nu. Optager du nu? Yes. Jeg hopper i vandet. Okay. Hvor koldt er det? Det ved jeg ikke. Det er ret koldt. Jeg gider ikke hoppe. Jeg tager det stille og roligt ned. Nej, hop! Du skal ikke tage mig i penisen der. Ej. Nej, Geniser! Jeg er nøgen! Nej. Tag noget tøj på. Okay, nej, hvor er du klar? Nej. Hop. Hold kæft. Ej. Hvor er du drukner, man? Drukner jeg, tror du? Hop nu bare. Shit. Du kan ikke gå nu. Tror du? Ja. Hop. Du skal ikke gå ned i vandet. Jo. Prøv. Jeg tør ikke engang hoppe. Nej, det er varmt vandet. Gå nu. Det er varmere end luft. Tror du? Ja, det tror jeg. En. Ja. To. Jeg bruger dig. Ja. En. Ej, kom nu. Tror du? Ja. Hvor er det koldt! Hjælp mig! Ej, mand. Ej, kæft, den er jo. Ej, mand. Gør det igen. Hop lige igen. Hop i. Hop? Nej. Jeg tør ikke noget hop. Hop nu bare. Jeg gider ikke hop. Jo. Hvad med, hvis jeg ikke lukker op igen? Ja, det er lige meget. Det er lige meget? Nej. Snart om. Kom nu bare. Jokke. Det er sjovt. Jeg kan se noget undertøj på mig. Det her. Hvad står der her? Det ved jeg ikke. Der står, du skal op i vandet. Nej, kig. Hvad? Ja, se. Skal op i vandet? Hvad står der her? Prøv at svømme. Nej, lad være med det. Bare kom op til noget tøj på. Ej, så hun tager noget tøj på, mand. Ej, for helvede, mand. Au, der er krabber. Det er det dummeste, jeg har været med til det her. Jeg tjener. Der er noget tøj på, så. Helt seriøst. Kan du give mig en tavle? Nej, det har jeg ikke. Min tisse, man ikke. Nej, jeg gider ikke. Kæft, mand. Det er koldt. Jeg tager noget tøj på. Få op i vandet igen. Er det ikke varmere end luften? Det er faktisk rigtigt nok. Ej, jeg tager tøj nu. Okay, det gør jeg også. Hey, 2 sekunder. Hvad? Rasmus! Hvad? Det er meget koldt, Rasmus. Så hold op, Rasmus. Altså, min pik er da ikke så stor, vel? Det ved jeg ikke. Okay. Sidste gang. Kom nu. Så hop den her gang. Hovedspring? Ja. Det er en idiot, mand. Hvordan kommer jeg så op? Det ved jeg ikke. Kom. Svømmer. Nej, jo. Det er koldt! Ej, nu gider jeg seriøst ikke filme dig mere. Du skal også lade være nu her. Ja, okay. Godnat.